Hanne Mette Hansen, venstre bak. Jeg vil gerne vise jer en venstre højrefodsfinte, som man kan bruge, specielt også hvis forsvarsspillerne er ude af balance. Det der sker, tager man helt slow, får en aflevering, viser forsvarsspilleren, at jeg vil gerne med til venstre, så hun har taget det skridt ud, så jeg er ude af balance. Så træder jeg et skridt så langt jeg kan til højre, gerne en lille smule tilbage, og så et skridt frem. Og det vigtigste her, det er, at man ikke er for tæt på forsvarsspilleren, fordi hvis man er for tæt på, så kan hun tage fat i mig. Men her, så man skal have sådan cirka, ja, sådan en afstand, man føler, at hun ikke kan få fat i en. Så når du er herude i den her, og hvis hun har armene fremme, så kan du bruge din venstre hånd til at skubbe væk, træde ud til siden og fremad mod målet. Så hvis vi tager den igen, får en aflevering, spiller ud, siden, slå væk og frem. Lidt hurtigt her, får den, siden og frem. En udvidelse til den her finde, det er også, hvis ens forsvarsspiller er forsinket, så for eksempel at playmaker presser på her, og hun kommer løbende ud af mod mig, får man den, fart, den og ind over her. Så man udnytter forsvarsspillerens fart ud af banen, så hun ikke kan stoppe op og dække en op. Så vi prøver at sætte lidt mere fart på her. Der. Husk at få øget jeres finter til begge sider. Det er super vigtigt at kunne udnytte forsvarsspillerens ubalance både til højre og til venstre.